Hej, i dag skal jeg lave en video, der viser, hvordan man laver videoanalyse og laver dataopsamling i Logger Pro. Vi starter med at indsætte videoen. Det vil sige, at vi finder her vores film. Det er en film, som er blevet lavet på forhånd, så jeg skal ikke først ud og lave film. Og så er filmen indsat i Logger Pro. Og så vil jeg lige se. Her gør jeg filmen så stor som muligt, så det er lidt nemmere at få sat prikkerne ordentligt, når jeg skal sætte dem. Først så markerer jeg skala. Det vil sige, jeg fortæller video eller computer, programmet, hvor mange pixels den svarer til 1 meter. Og så sætter jeg et nulpunkt for koordinatsystemet. Det kan jeg lægge her, hvor jeg regner med, at bolden den rammer. Se her, under, hvor hun holder. Jeg regner med, at bolden rammer cirka der, så har jeg et nulpunkt for koordinatsystemet. Næste skal til, det er, at jeg skal have fundet stedet på videoen. Og nu har jeg set videoen, jeg ved, det er et stykke hen. Eller var lige lidt, inden at vi spiller lige lidt mere. Ja, så det var her omkring. Så er vi der cirka, så kan vi flytte den et billede ad gangen på de her pile her. Og vi stopper der. Så har vi starten på film. Og så kan vi begynde at sætte prikker. Og det der er vigtigt, det er at man vælger et meget genkendeligt sted på bolden. Det kan fx være den nederste del af bolden. Og så prikker man hele tiden kanten mellem bolden og baggrunden. Og så der kan man jo se her, at det kan være vigtigt, at baggrunden den er ensfarvet, fordi så kan det være nemmere at skelne bolden fra baggrunden. Og så går det ellers bare ud på et prik, og hver gang man sætter en prik, så flytter flyttes videoen automatisk et billede frem. Og så fremdeles. Så sådan gør man hele vejen ned. Nu har jeg så fået sat alle prikkerne, og når man nu har sat alle prikkerne, så vil man gerne tage og se, om man kunne lave nogle beregninger på de her ting og se, hvad det er for noget, som programmet har samlet op. Så vi skifter lige til, at vi kan se vores tal, så tallene, som er blevet lagt ind i computeren, det er dem, vi kan se her i tabellen. Hvis tabellen ikke er der, jamen, så har man mulighed for at indsætte tabellen, så kommer den frem, hvis ikke lige man kan finde den. Ellers kan man prøve at trykke på Command R, som er på en Mac, eller Control R på en PC. Godt. Det vi nu vil, det er, at vi vil prøve at lave nogle beregninger, og vi vil nemlig have regnet den potentielle og kinetiske energi ud, samt den mekaniske energi. Det vil sige, at det skal indsættes nogle nye beregnede søjler, som skal komme ind her til højre for vores målværdier. Så det vi har målt, det er x- og y-værdierne, og så har computeren, programmet, simpelthen udregnet, hvad er så hastigheden i forskellige positioner. Det vi lige kan starte med, det er, at vi kan ændre navnet her, så y, det er højden over jordfladen, og den kunne vi så kalde h i stedet for. Det er den, vi er interesseret i. Sådan der. Så vil vi have indsat en ny. Det gør man heroppe under data. Så indsætter man en ny beregnet kolonne. Den skal så hedde potentiel energi. Det skriver vi heroppe. Og kaldenavnet, det er, som vi kender det fra bogen, i pot. Og den har enheden joule. Og udtrykket, jamen det er vægten af bolden, altså det er jo mgh. Massen gange tyngdeacceleration gange højden. Og massen var 134 gram, og det skal jo være i kilo. Så skal jeg huske, at jeg skal bruge komma på en PC, og man på en Mac skal man nok bruge punktum som decimalseparator. Så det er 134 gram for den her metalbold.
gange tyngdeaccelerationen, som i Danmark er 9,82 meter per sekund i anden. Og så skal vi gange med højden, og det er jo den, vi lige har talt. Det var en variabel, der hedder højden H. Nu trykker jeg udført, og så kan vi se, så har programmet nu beregnet nogle nye værdier for os, nemlig den potentielle energi. Hvis vi gerne vil have en graf, der viser, hvordan den potentielle energi ser ud, så vælger vi bare heroppe, indsæt graf, og så kan vi se den potentielle energi for vores måling. Vi vil gerne have tilføjet nogle ekstra. Vi vil nemlig også gerne have lavet den kinetiske energi nu, så vi laver hurtigt en mere. Ny beregnet kolonne. Den hedder kinetisk energi. Og den kinetisk energi, den hedder E kin og har enheden joule, med stort J. Formen her er en halv mv i anden, en halv gange massen gange farten i anden. Og vi skriver 0,5 igen, komma, decimalseparater, gange massen, 0,134 for min metalkugle, som blev brugt til faldet, gange farten, og den finder jeg igen her i nogle variabler, det er jo så y-hastigheden, eller hvis det er på engelsk, velocity, ikke også? Og den skal så i anden, som jeg sagde, i formlen, og det gør man med den her hat, og sætter i anden, så trykker vi udført, og så har den også beregnet den kinetiske energi, den kan vi så få lagt ind i det samme koordinatsystem heroppe, simpelthen ved at gå ind i akseindstillinger, og så vælger vi den her over, så kan man se her under akseindstillinger, så kan vi vælge den her, kinetisk energi, trykker vi udført, så fik vi også den kinetiske energi med på beregning. Den sidste, vi så vil have beregnet, er den mekaniske energi, og den kan I jo så selv beregne, men igen, så handler det om, at vi laver en ny beregnet kolonne, og den mekaniske energi er jo så den sum af den kinetiske og den potentielle, så den finder man jo hernede, den potentielle plus den kinetiske, og så kan vi jo så udfylde resten herover, men det kan I selv arbejde med. Og så kan man få det hele ind her i den her graf, så man kan se, hvad der er, der sker med den mekaniske energi. Så det var den her lille video, så slutter vi for det.